Jeg valgte at tage min praktikplads her i München, fordi at jeg godt kunne tænke mig at blive bedre til tysk, og så kunne jeg også godt tænke mig at lære den tyske kultur bedre at kende. Jeg hedder Amalie, jeg er 20 år gammel, og jeg arbejder hos Form&Refine. En normal arbejdsdag, der booker jeg møder med potentielle og bestående forhandlere og tager ud og besøger dem. Og så har jeg også kontakt med dem i forhold til nye marketingaktiviteter og har også kontakt til PR i forhold til vores press releases med nye magasiner. Fordelen ved at arbejde i München er at kunne få en masse kendskab til den tyske arbejdskultur, fordi det er helt anderledes end i Danmark. Og så bare det at bo i München er fuldstændig fantastisk, fordi der bor 1,5 millioner mennesker, så det er bare en rigtig stor by, og der er simpelthen så mange muligheder, både i arbejdstiden og i fritiden. Jeg har valgt at ansætte PIO-elever på grund af din rigtig gode kombination af, at de både kan dansk og tysk og samtidig vil bo i München. Og ellers så har de en rigtig god forretningsmæssig forståelse og er meget moden af sin alder. Det betyder, at vi kan faktisk sætte dem i gang med opgaver lige med det samme. For det tredje så er omkostningen lavere end at ansætte tyske elever, og det er på grund af, at den danske stat begynder at hjælpe. Nogle kunne måske godt tro, at det er svært at ansætte en PIO-elev, men det har jeg slet ikke haft oplevelsen af. Og ellers så findes der både skatterådgivere og et lønbyrå i Tyskland, der kan hjælpe med det her.